Det er en kvinde, man ligesom ser i nogle forskellige stadier i sit liv. Til hendes babytid, der får hun pastelfarver. Teenageår med boybands. En depressiv periode har hun også haft. Hun er ikke så glad. Hun begynder sådan at fortryde sin fortid. Jeg tror, jeg laver en form for ven til hende, men han er sådan lidt en led Tinder-type. Og han slår på kvinder og har dårlige livsregler. Stepper rundt på andre menneskers grave. En super falsk djævel er han. I love you, I call you, I need you. Men på en eller anden måde, så er hun sådan forbundet til ham og kan ikke undslippe ham. De er lænket sammen. Nu er de altså flyttet sammen, og jeg laver et hus til dem. Hendes del af huset er sådan fyldt med kærlighed, men hans del af huset er fyldt med skeletter. 3 glade børn får de dog. Men nu blev det lidt kedeligt, så jeg laver huset om til en samurai-mand i stedet for. Han laver sådan nogle pop-art skelethoveder, så han får platinblondt hår, ligesom Andy Warhol. Ja, jeg ved snart ikke, hvad det skal ende med, men jeg fortsætter lidt endnu. Så blev det færdigt. Et mærkeligt billede blev det.